Nøjes med den hastighed, I får besked på, kære venner, så har vi en chance. Vogn 9, du stopper der, vogn 9 på dig nu, og på 14 nu. 14, ja. Wow! Du tog da ikke engang en pejl, gjorde du? Nej. Nå, det bliver tid til dig. Og 14, 75. Hold. Hold. Så drejer du bare ganske stille og roligt rundt til højre. Dreje. Så neutraler efter den. Kom. Ikke brems. Kom du den måske højst. Hold konstant fart. Hold varmt. Fortsæt. Yes, og så udenop. Lige så stille på rettet, eller flået rettet. Hold hastighed. Hold farten konstant, og bliv derovre. Og så tilbage i højre side, med konstant hastighed. 1,5 kilometer hurtigere næste gang. Og værsgo på. Opad. Hastighedsfølelse. Hold det ud. Opad. Ja, hvor skal vi hen nu? Meter og 40 centimeter. Det må godt. Neutral her, og så den skal køre videre. Og 6'eren, du må også i manuel tredje gear, holder koblingen i bund og ruller ind på foran. Til venstre på rettet, og så smid koblingen nu. Med koblingen, så styrer du. Ja, sådan. Der var det udsigt. Den kom så ind. Med koblingen, så styrer du. Sådan. Og du kan holde det over.